Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi starter ud med at spille lidt duo, så spiller vi noget squats, og så spiller vi noget solo. Den har ikke rigtig noget formål video, fordi der ikke rigtig kommer noget nyt. Jeg venter på, jeg tror det er næste uge, hvor der kommer noget nyt update. Det plejer der at komme sådan om onsdagen eller tirsdagen. En nyt våben eller nogle nye skins eller et eller andet. Men vi spiller nogle games med Mumi og Saki og Freak. Og så er det lidt i starten med Saki i noget duo. Fordi der er det her game mode her. Classic, det testede vi lige kort. Det er ikke lige så godt som Unvaulted, fandt vi så ud af. Men vi spillede det lidt i starten, og så blev det normalt efterfølgende. Men det får I nogle clips fra her. Så skal jeg også huske at sige faktisk et par ting. For det første, brug koden køden ind i itemshoppen, så er det dejligt. Det andet, det er, abonner gerne, hvis I ikke allerede gør det, fordi der er rigtig mange af jer, der ser min video, der ikke gør det. Og den sidste ting, det er til sidst i den her video, der er rigtig mange, der har spurgt, om jeg vil vise mit logger, som jeg har gjort det for en måned siden, måske. Ej, lidt over en måned siden. Jeg kan huske det. Jeg gjorde det for en tid siden. Men jeg har selvfølgelig også fået nye skins i mellemtiden. Og det vil folk gerne se. Så hvis I gerne vil se mit logger hurtigt. Det er ikke noget, jeg kommer til at gengå rigtig, rigtig hurtigt. Det er bare lige sådan, at scroller det igen. Så kan I selv stoppe og se, hvad jeg har, hvis jeg har lyst til det. Yes. Men udover det, så lad os bare komme i gang med videoen. Så skal du simpelthen have en banan i dag? Ja, jeet. Og hvor mange games tror du, det holder? Et. Det er nok også meget sandsynligt. Han har meget liv. Det tager man ikke nok for at lemme sig. Det er vildt liv. Okay, der var rigtig mange her. Der er egentlig meget. Der er nok en, man tør. De var ikke sammen, altså. Nå, det er squat selvfølgelig. Nå ja. En nede. En nede på jorden, eller hvad? Jeg kan høre en gå rundt. Hallo. Fanser han. Hallo. Han er bare stukket af. Han er død. Han havde ikke meget HP. Jeg slår en pludselig til dig. Der er en her. Oh shit. Det er ham, Galaxymanden. Han gemmer sig. Som ikke en Galaxymand. Han er død! Badum! Kan man nå helt op med det her? Ui! Masser højt! Nej! Nej! Du trak den for tidligt! Jeg tager lige en tur mere! Jeg har den nu! Jeg har den! Eat! Nok dernede! Han er død! Absolutely firstet! Ui, han hopper over min skud! Ui, der var tre i vejen. Der er så lige en tættere på her. Ja, ui, okay. Sniper ud. Oh, det var bare et headshot. 250 meter. Heat. Ja, jeg vil så sige, at jeg missede måske et helt magasin inden det, men... Stadig. Ja. Au, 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 au. Vender, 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 vender. Det går ondt, det der. Slapper vi sgu da lige af med det der. Jeg har den høje grund. Er det dig, der bouncer eller det ham? Nå, det er dem. En, der prøver at bounce op. Prøver lige en mini. Der er ikke en mini, så ikke sige noget. Wow. Skal bare have sådan en pump ud her. Nej, han er low. Han er low. Vil du pushe af det andet hold nu? To gutter. Yes. Der er bare gået op af den mest solide rampe, jeg nogensinde har set i mit liv. Så det er sådan noget, der bare kan spleefe, så laver jeg. Det kunne det måske umiddelbart godt. Nu må vi se, hvad der sker nu. I tog begge to fall damage. Men ikke ret meget. Jeg ved ikke, hvad de laver. Ingen af de 100 skin. Han er en. Meget beskjort. Hmm. En er bare så peaking med min sniper, det gik. Ja, yeah, et eller andet tidspunkt, der rammer de en ommer nok. Jeg står ikke helt imod, de pusher. Åh, jeg smoker ham! Jeg kan lige lave en Astralis og lige få kills igennem smoken her. Ja. Sender vi glæb på banen. Ja! Ej, han er nødt til højre, den er stadig vist. Yeet mig! Åh, oh, det skal jeg nu. Yeet mig! Han er død. Så gik det lidt bedre.
det er sgu kedeligt game mode. Ja, det er ikke, det er ikke lige det sjoveste. Det eneste, jeg går ved dem, det er, der er bouncers. Men der mangler lidt en masse andet. Jeg har stikket en. Jeg har stikket en. Han rammer sådan noget. Han har en sniper nede nord. Og kæft, han tager suge ud. En nok her. Han er lige for mig. Lige for mig. Hvad er det, ikke? Han er lidt hobby. Han har 1 HP. Det er mit kald af der. Han var nede nord før. Ja, hvor blev det der. Jeg må lige have at tjekke, om der er en vending, det gjorde. Hold kæft, det git. Hvad helvede? Jeg er blevet lovet, at man kan gå igennem bygninger. Ja, det kunne du godt nok ikke. Nu sidder ned under mig her. Oh, han one for mig, git. Stop lige det der musik, der er kæft. Jeg kan ikke minimere. Hvor kan jeg se, hvor sindssygt det er. Okay, vi får den her sted, du. Jeg kan ikke høre noget lige nu. Mit ass fuck, hvad fanden? Jeg følte mig udenfor, men jeg var så rigtig sej skins, ja. Så rigtig sej skins, synes jeg. Jeg har godt fjernet mit skin, bare fordi, så du sådan... Du, jeg har en rare glider. 3,5 dollars! Jeg er faktisk... Mako. Ja, det er en sjældent glider. Det er $3.50, eller fandt du også. 3.50? 3.50, ja. Ja, nu vær, lad nu være, jeg glammer virkelig meget der. Hvordan skruer du ned for det der? Hvorfor er det så høj? Sound effects. Hvorfor er det? What? Men der var kun én. Mumi, skal jo lige se, Mumi, skal jo se noget rigtig smart. Man bygger bare ligesom en ramp, så... Nej. Hvor er de henne? Enede der ligger skønne her bag dig, Fik, og du sidder og drikker. Åh! Han er ved en mini sniper, Fik, kan du se det? Jo. Ej, for sigt! Så drik da det skjolde der. Jeg har sådan en super ring. Nå, okay. Hvad fanden laver han nu? Han er op til videre. Han er endelig liv. Og der er ikke lige på. Han er endelig liv heller. Jeg fucked op. Ja, der er ikke, det er ikke meget liv nogen af dem. Her er det, I lige kan lige nå for mig med, hvis I er rigtig heldige. Han er død, fordi jeg er lige nede under dig. Hej. Ja, men jeg kan ikke være lige meget. Det var du ikke bare lige. Bare mig. Skal lige i den først der. Lad nu bare mig. Okay, vi er boner. Der er et medkit der, så du kan få fuld. Lysebrændende. Er de helt op? Nej, ikke. Stå på klem. Han tager en kort, og vi var afsted. Skyd den. Jeg har kun kort den en gang. Lige på mig, ja. Der er en, der lever. Nice. Katten har ikke noget skjold. Den sorte kat, hvis I ser hende. Nej, det er ingen skid, vi har nogen. Ja, der skal blifes. Åh, det kan jeg godt lide, der. Det kommer. Ja, ned med dem. En nok. En mere nok. Sådan. Nice, dude. Den ene blev først, så vi. Ja, den ene blev først, ja. Hvor er spammer. Jeg har ramt en gang på skjoldet. Jamen, den anden kommer med ind i fighten igen, den vestfra. Der er en launchpad heroppe. Ja, han var lige på mig her. Det er det sidste, der er tilbage, den her, tror jeg. Jeg er nødt til, at lige skal... Ej, jeg skyder mig, jeg gider ikke vende mere. Run. Hvad fanden er den her? En er lige under mig. Run, han kører lige her. Jeg lige skal have en mine. Han er lyd. Er freak? Lol, easy. Easy for freak. Easy. Ej, det var hacks der, men det er fint nok. Det er nice. Han er lød videre, han. Ej, det er mit kill, mand. Nu lader I være. Giv mig den her. Okay, jeg satser her på noget dumt. Altså, det er mig, din spade. En, der bygger sig op over mig. Skal jeg splifte? Nej, gør det. Jeg mener, fear freak. Ja. Okay, det der. Jeg tror, jeg fik holdt ham ned. Han har ikke noget skold. Hvorfor er det, han bliver ved med at pushe mig? Han har ikke noget skold, mate. Gå derned, så freak kan få dig. Jeg prøver bare at splifte ham, hvis jeg kan få det der. Nu. Han har mindre end 60 HP. Freak, han er bare lidt... Han er helt hernede. Han spiller med spifting. Yeet! Selvfølgelig er du heldig, Freak. Det er en bug, det der. Det er selvfølgelig rigtig uheldig. Det kommer til at koste sejren. Det er ikke i bussen. Okay, du redder mig, hvis du har lyst til det. Hvad? Nu skal man holde E inden, Freak.
Det er en idiot, der. Jeg tror, han bare sidder deroppe stadig. Ja, det gør han, dreng. Det er swagget der. Hvordan der spiser jeg dig, det er så uheldigt. Fælder han hen? Ej, dude. Ej! Ej, nej, nej, okay, jeg, bare, jeg lever inden han skyder. Ej, så... Ej, nej, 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 lad mig være, for helvede! Oj! Der kan han være et eller andet. Money. Han stikker af. Ej, hvordan han bare outplayer sig i elfbeter. Jeg har 4 skud tilbage, men... Uldvendig outplayer. Jeg havde masser af mats, så han har rigtig meget nu. Det er vi godt her. Åh, der er han jo! Ja, gør sådan der. Nemlig. Helt perfekt. Ej, ikke den der fucking emote der. Jeg ved ikke, om den er ny, men... Det er de her dårlige pistoler. Det ser lidt revolveragtigt ud. Jeg har søgt min yndlingsy til at sakke LP i spil med den. Sådan. Er du så kendt? Fucking gamer. Det er sgu da en pizzeria, det der, er det ikke? Hvor? Den der. Hvad? Er det ikke et pizzeria? Er det lige på ovenpå? Nej, øst for dig. På markeren. Ikke på kortet. Hvor fanden... Hvor helvede der, mommag! Hvad er der at finde rundt? Nå, der. Altså, han er umulig og dårlig end mig til at finde rundt. Ja, det... Og jeg plejer at være en bot til det. Imponerende. Der er to! Han er ramt! En ramt, 100! Ja, dem skal jeg nok, Du skal ned ad den ene. Du skal ned ad den anden. Nej, jeg har ikke nogen shot. Cheater han. Nå, jeg hacker ham der. Nice. Ingen tager den der pump. Ingen tager den. Åh, der var en, der tog den. For helvede. Hvad var det for en pump? What, dude? Han må være lågen der. Ja, nok. Og køb den der. Hold da. De andre tre mænd står bare hellere og sprayer mig. Det er sgu nogle gamer. Det er gamers. Okay. That's real gamers. Nogle gamers. Okay. Sådan er for alvor gamer. Hvor er den? Så killstiller jeg lige der, kønne. Det er helt okay. Ja, der har en grenade over, så er det dem. Jo, det er dem. Han er skadet til 66. Hvor er det inde? Åh, hvor er han low. Han er virkelig low. Han er low, ham der. Ja, han er halv liv. Han står nede der endnu. Første en. Hvor er de skudt med grenade? En er ikke med skjold, ham herovre. Lige nord. Ingen dræber ham, jeg gider ikke. Han er død, ham med grenade launch, han tror jeg. Nej, okay, der er en mere. Han er død. Der er en skyld, at I skal lagt dem, skal hæve mig, det er vildt. Jeg havde flere flæk der, hold op. Det er nok hernede. Der er et hold, der er død her. Ja, okay. Oh my god. Hvordan er han død? Der er sgu ikke nogen tæt på dig, der er en stor skyld på dig, så jeg ikke bag her. Han er bare low. Ja, han er bare low, han der. Så er det en nice kill, mand. Hvor er det udtjent? Jeg klarer den. Han er fint, det er fint. Hvad er det her? Husk. Kom her, fri. Han er langt væk. Legendary Zuma weapons. Hvad fanden er du kommet? Ej, der er mit skattekort, det er lige her. Ej. Han har made us. Get fucked, man. Så ind under mig, hvis ikke. Der er den nye gun. Den der, I snakker om. Nu skal jeg simpelthen have den. Hvad gør den? Shit. Den er fucking shotgun nok. Gør det bare... Prøv at... Den helt lovende tager min nærkamp. Han står bare og skyder... Hvad fanden? Og det er ham. Jeg tror, det er dig, der prøver den helt lovende. Jeg er selvfølgelig rigtig uheldig. Sad. Ja, der er en af dem, der lå nu. Der er en der. Nice. Jeg skal også have nok til tanker. Hvor er den lige der? Og den. Nice. Fiskeskin. Der er en til. Han løber foran den her. Han er løbet ned. Han kommer op til. Så. Nice.
Han ville bare bruge den RPG, han gad ikke bruge andet. Hold sniper op fra bjerget nord. Helt op på bakken der med. Han ramte nu 57. Ja. Jeg overhovedet ikke nok. Nok ikke lige med det samme. Helt op, ring. Han er sådan på ikke meget skade af. Jeg har skrevet en challenge for at finde det her map. For at finde det. Det er godt. Jeg ramte 71. Hva? Jeg ramte 71. Oh fuck. Ej, det er jo lidt uheldigt. Spiller det der klassiske game mode lige kort sammen med Sørke. Og en af de ting der er rigtig træls ved det game mode, det er at der ikke er de her bolde, eller vehicles generelt. Ja, der er to her. Og længe står på afstand og skød også. Kom op der. Jeg kan lige have den der, inden jeg går i kamp. Kæmpe joink, og så er det bare i fight. Den gør lige lidt med skade. Det er risk det her. Ja. Meget. Ja, jeg er lige glad. Ja. Jamen simpelthen bare væk. Yes, he was. Found her. En ting, jeg virkelig burde blive bedre til, ikke? Det er at bygge. Fordi jeg står helt der og kigger sådan lidt og venter på, at hun piker. Jeg burde virkelig bruge nogle timer, og så bare lige få det øget lidt ind. Men altså. Det er også lidt for tryhard. Oh. Helt snart. Alle er blue. Kan jeg ramme et skud, var det kunne være rigtig lækkert. Det kan jeg også lige nå den der heavy sniper der. Hvor er det lavet? Jeg tror jeg skal blive først, så det skal jeg ikke med til. Jeg kan ikke en video på. Åh, fuck! Ah, okay det. Og så står jeg... Ej! Det er rigtig, rigtig, rigtig. Og så står jeg sådan der og hopper rundt som en eller anden tosset kylling ind i midten, og ikke kan sætte den væk. Oh my god. Eat! Eat. Hallo. Ring jeg rammer begge to. Nej! Fint nok med mig, drenge. Det er egentlig ikke bare flyvende i hovedet på en eller anden. Okay. Og der er flere. Den her vil jeg gerne have. Hvad er nok nu? Hvad er der med choke? Nej, hvad laver jeg? Jeg har ikke set ham. Så der. Okay, jeg også bare... Og der kommer en mere. Lige til allersidst i den her video. Der er det sådan, at der er rigtig mange af jer, der er blevet med at spørge, om jeg ikke vil vise mit logger, selvom jeg allerede har gjort det en gang. Sådan, jeg ved godt, der er kommet et par skins til siden, men der er ikke meget forskel, hvis man går tilbage og kigger på en af mine gamle videoer. Men jeg kan godt lige hurtigt scrolle ned igennem det, det jeg har. Så må I selv lige pause, hvis I vil se nærmere på det. Jeg gik til at gå igen hver eneste skin, det kommer til at tage en evighed. I kan se det der. Så må vi lige pause om advejs. Og det sammen med mine backblinks. De fleste af dem, det giver jo mening, de kommer fra skinsene. Så det er lidt det samme.
Nu kan I se der. Pickaxes. Nu kan I også lige se her. Der er ikke så mange. Gliders. Der bruger jeg kun paraplyerne. Og jeg ved ikke om der er mere jeg skal se. Contrails, den form kan man heller ikke få ved at købe. Danse. Nu kan jeg også se for hurtigt. Ja. Og vi tager lige og trykker på den der. Bare det er sådan, der ikke er sådan noget højt noget. Jeg så favoritet af alle dansene. Sådan jeg hurtigt kan finde dem, når jeg skal lede efter dem. Det er vist det. Jeg ved ikke hvorfor der er mange, der gerne vil se dem. Men nu har I set det igen, hvis I ikke har set mine tidligere videoer. Men det var alt for den her video. Det var sådan lidt tilfældigt, der var lidt bot, og der var lidt solo og sådan noget. Den havde ikke rigtig nogen pointe, men vi havde nogle sjove games, og jeg tænkte, jeg ville lægge noget op fra det alligevel. Så I må jo se det. Ja, hvis I lød her til, kan man sige, så har I jo nok set det. Og det er jeg da glad for. Men yes, hvis du kunne lide videoen, smid den et like, abonner på kanalen, så kan du gøre det. Og så ses vi bare næste gang. Farvel!